Ej, nu stopper det. Vi skal have taget det endelige opgør med regelhelvede og EU-bureaukratiet nu. Jeg har skabt en udrykningsstyrke her i Europaparlamentet, som skal gøre, at vi får luet ud i alle de overflødige regler, at vi sikrer os, at vi får et enklere system, og at alle de gode love rent faktisk bliver overholdt af alle medlemsstater. Bliver det nemt? Nej, det gør det ikke. Men kampen skal tages. Ej, nu stopper det. Vi skal have taget det endelige opgør med regelhelvede og EU-bureaukratiet nu. Jeg har skabt en udrykningsstyrke her i Europaparlamentet, som skal gøre, at vi får luet ud i alle de overflødige regler, at vi sikrer os, at vi får et enklere system, og at alle de gode love rent faktisk bliver overholdt af alle medlemsstater. Bliver det nemt? Nej, det gør det ikke. Men kampen skal tages.